Well, det var nemt nok. Jeg har lige prøvet med den her ind i, hvor jeg har sat den direkte til headsettets mikrofon. Og guess what? It worked. Just fine. I starten havde jeg den sat på den der oppe i toppen, og der kan ikke ordentlig forbindelse. Den er åbenbart kun den der er på her. Men i det her tilfælde lige meget, fordi den her der stik her bruger jeg bare den nederste, det er begge delene. Og så bare, skal jeg bare have ground liggende på. Så teknisk set, så er jeg faktisk godt i gang. Og det er bare at få lavet den her fast på bagefter, og så få lagt en bridge over, så de begge to bliver connected. Så ja, det skal nok blive spændende her. Og det ser ud til, at det kommer til at virke ret nemt. Så det ser ud til, at det her projekt bliver en succes. Og så bliver det spændende engang at få den der Yeti. Den tror jeg i hvert fald, jeg har tænkt mig at købe. Den er i rimelig god pris, men det kunne virkelig hjælpe rimelig meget på min video. Så det bliver sjovt at se. Så er den teknisk set færdig. Nu bliver det spændende at se, om den her virker. Det jeg har gjort, er, at jeg tog godt nok ikke lige det stik, fordi det stik jeg tog var yderst kompliceret lavet, og virkede desværre ikke ordentligt. Den her, jeg tror den gik død, da jeg lod den af. Held og lykke med at låse sådan en der af. Jeg kan zoome ind på den. Bemærk, den har like 9 punkter, eller sådan noget, den skal lådes på. Det er virkelig svært at låde af. Jeg tror faktisk, den vil virke, for den der, den prøvede jeg aldrig. Og det er ground. Dammit. Men den her kører i hvert fald bedre. Det jeg har gjort med den, er at jeg har lavet ground til ground, og jeg har lavet left og right over til microphone in. Det vil sige, at den får både input fra den her, og fra left og right, og i det her tilfælde er det kun den nederste, som normalt er dedikeret til min del right, som er aktiv på mit SteelSeries 7H, for det er et mono headset. Og så kommer ground fra ground. Så der har jeg lavet de to punkter sammen med et ben fra en transistor, lige kørt en omgang rundt og lige lavet på, og jeg har sat noget heatshrink tubing på, så det er klar, hvis det skulle ske. Og så har jeg også sådan en hernede, så jeg kan rigtig forsegle det, så det bliver stærkt og kan holde. Så jeg vil lige prøve at optage, hvis det virker, så vil jeg lægge optagelsen på, så kan I høre, hvordan det lyder fra det her headset af. Hey ja, vi tester lige om, hvordan det går. Det her. Lige nu har jeg mikrofonen fra mit SteelSeries 7H sat i her, og jeg har sat den i min iPhone. Så det bliver spændende at se, om det bliver fra det her, fra headsetet af, at den optager, eller om det er fra iPhone. Jeg vil lige prøve. Nu vil jeg slå på iPhones mikrofon. Nu vil jeg slå på SteelSeries CH's mikrofon. Det kan så vise, hvad for en mikrofon, der bliver brugt. Og det bliver spændende at se, om det her det holder. Og hvis det holder, så skal jeg nok få sat det sammen med lidt varme. Og ellers så er jeg faktisk teknisk set klar til at kunne optage med whatever mikrofon, jeg overhovedet har. Jeg vil sige, at vi kan køre med hver en mikrofon, som der har en normal 3,5 mm jackstick. Eller ja. Så let's go. Jamen, så er den sådan set færdig. Det I hører lige nu er mig, der snakker igennem min SteelSeries CH mikrofon. Ja, og så nu er det selvfølgelig ikke den bedste mikrofon, man kan have. Men det så meningen er, så du kan bruge det her til andre mikrofoner også. Det sjove ved dem her er, at det her består bare af et ødelagt Apple headset. Ja, og en hvilket som helst connector til det. Og that's pretty much it. Det er sådan set det, som det hele består af i det her. Hvad tror I, jeg har fundet det her til på eBay? Ja, you're fucking right. 150 kroner. Og det var det eneste. Hvorfor findes der ikke flere af dem her på eBay? Det er så simpelt. Alt hvad det egentlig er bare en 3-konduktor mikrofon til 4-konduktor mikrofon. Så det er mere. Og nu bryder jeg det her bort her, og det er lige meget. Så ja, og lige for at bevise igen, at den kører min iPhone. Slår på iPhone. Slår på headset. Vi kan se, så virker det. Ja, tak for så med, og nu glæder jeg mig. Nu kan jeg da rigtig godt finde på at købe den mikrofon.